Terra, er du ikke snart færdig med Apache? Terra, færdig med Apache. More than 7 days. Hva? Det håber jeg lidt er løgn. For det går markant hurtigere procentpris end 7 dage. Men har hun fået pink hår? Jamen Daniel, du ved lige så godt som mig, der er 40 millioner opdateringer, når du først kommer i gang. Ja, du kan godt huske den der Michelle Paustan fra, hvad det var, produktionen, ikke? Ja. Ja, hun har fået pink hår. What the fuck? Hvis du vender med på Facebook, vil du se, at hun har fået pink hår. Det er jeg ikke. Okay. Men det klæder hende ikke. Det klæder ham, men pink hår, nej. Hvis man har pink hår, så skal du også gøre noget ud af dit hår, ikke bare, ja. Nej, hun skal ikke have pink hår. Okay, der er en kvinde, der har skrevet. Men altså, diskrete signaler, og så falder de bjælle. Blandede signaler, og så går det helt galt. Når man så prøver at være helt direkte og åbenlys, så er det også galt. Man må åbenbart ikke jagte mænd nøgen ned gaden med stive næbbels og stige. Fortæl mig dog for fanden står, jeg skal nok være blid. Jo! Genial. Hvorfor kender jeg sådan nogle typer? Fortæl mig dog for fanden, jeg skal nok være. Ja. Nej. Legit.